ligesom med alle mulige andre ting i livet, så sætter ens forældre sådan en standard for, hvad man ligesom går ud i livet og tror omkring. Og derfor har jeg ikke, jeg har aldrig rejst. Nej. På grund af, at jeg har rejst med mine forældre som teenager. Ja. Og den ene rejse, det var, der var jeg 18, og der i 18 års fødselsdagsgave, der får jeg så sådan en tur til Tyrkiet af min mor. Ja. Og min mor er ikke jordens mest tjekkede menneske. Nej. Og hun inviterer, og det er hendes daværende kæreste, der skal med, og min veninde. Og vi skal flyve fra Billund. Hun får en ven til at køre os til Billund. Og det er sådan noget med at flyve om natten. Det har været en billig billet, vi flyver om natten. Ja. Og kom vi ned til Billund et par timer før vi skal flyve, og der er helt tomt, ja, i lufthavnen. Og så sidder vi sådan lidt og venter, og tre kvarter før vi skal flyve, så er det stadig helt tomt, ja, i lufthavnen. Ja. Der er ikke nogen, der har bedt os om at få vores bagage. Og der er ikke nogen skilte, der siger, denne gate, please. Nej. Er det en lufthavn? Det er. Vi er i Billund Lufthavn. Det er så meget, ved jeg. Og så siger jeg til min mor, og jeg er 17 år på det tidspunkt, jeg vil gerne lige se billetterne. Hvad der står på dem. Ja. Og så får jeg billetterne, og min mor, det var dengang, man ringede og sagde, jeg vil gerne bestille en rejse. Og så har rejsedamen sagt, jamen, I skal flyve søndag nat. Ja. Og det er jo, så kan man jo diskutere, hvad søndag nat er. Om det er natten til søndag, lørdag lige over natten fra eller søndag til mandag. Ja. Vi står der natten til mandag. Ja. De andre, der skulle med det flyve, de kom 24 timer før. Ja. Og så klokken 3 om natten, og vi kan ikke rigtig gøre noget, for der er ikke nogen, der er rejselselskabet, der har åbent eller noget. Der er ikke nogen, der spørger om noget. Der går en og gør rent. Han ved nok ikke noget. Nej. Så vi sidder til klokken 7 om morgenen, hvor der så åbner en skranke et sted. Og så siger de så, vi kan godt hjælpe jer, men I skal ringe over til afdelingen i København. Den åbner klokken 9, så sidder vi og venter til klokken 9. Og hele den her morgen, der er blandt andet, kan huske, at sådan en kæmpe stor og pustelig Anders And, føler jeg. Ja. Som bare står sådan. Og den har jeg kigget på de 7 timer en hel nat. Og så får vi så booket en ny billet. Det, ja, koster en helvedes masse penge, og min mor er på overførselsindkomst. Så, men det, vi skal afsted. Ja. Og og den flyver så om aftenen, og vi er så, skal være så være i Billund til om aftenen. Problemet er, at vi skulle til det sted, Alanya. Ja. Flyveren lander så i Marmaris. Og ja, så siger hende, der har solgt, det er en meget dyr billet, det gør ikke noget, fordi I skal, og I kommer ikke samme sted hen, som I skulle have været, hvor jeres hotel er. I skal bare tage en lille bustur. Der er altså 1000 km mellem Marmaris og Alanya. Om aftenen, vi ender med at bruge 22 timer i Billund Lufthavn. Og så kommer vi så afsted om aftenen, flyver til Marmaris, og kommer ud, og så skal med en bus, som tager mere end 10 timer. Og det er meget tæt, der er 40 grader, og det er meget tæt pakket bus, og der bliver vist, hvad hedder det? Kongen og Queens. Nej, der bliver vist den der Bad Boys 2. Ja. Med tyrkisk synkronisering. Ja. Hele turen. Sådan husker jeg det. Og så kommer, ja, vi kommer derned. Altså, vi skulle have været der søndag morgen, ikke? Så, ja, kommer tirsdag aften. Nå, men så skal vi også snart tage hjem igen. Så har de lavet vores hotelværelse ud. Nej. Og da vi så skulle hjem igen, ja, der havde min mor så fået kigget på billetterne inden, eller jeg havde tjekket efter, hvornår vi skulle være der. Og så kom vi så, og så var flyveren 7 timer forsinket. Og vi følte os så ovenpå. Ha! 7 timer. Sidder der og brokker jer. Vi hører turen herhen. Altså, det var meget. Det var så set meget.